Dette er en dress-on jakkepåtager. Den anvendes af borgere, som har vanskeligt ved at tage deres jakke på selv, og den monteres i borgerens hjem, hvor der er plads til 2 skruer i hver sin side. Den er fremstillet i rustfrit stål og kan faktisk monteres i borgerens badeværelse, fordi som vi skal se lidt senere, så kan den også anvendes som rygtørrer. Der sidder sådan 2 stænger her på jakkepåtageren, hvor der er monteret nogle røde friktionskugler. Det betyder, at tøjet eller jakken hænger fast i kuglerne, så det ikke falder ned. Men for at demonstrere den har jeg brug for en væg, og nu vil vi lige bede om væggen om at komme herind. Værsgo. Hvis du lige holder ved her. Et ret afgørende ting ved anvendelsen af jakkepåtageren, det er højden. Og det man gør, det er, at man måler, den skal faktisk lidt ned her i forhold til mig. Der er jeg cirka 4-5 cm over min albue, så erfaringsmæssigt viser det sig, at den hænger i den rigtige højde. Hvis du er lam i den ene arm, og din arm ligesom sidder heroppe, så kan det med fordel dreje den op sådan at man har mulighed for at få armen ind i ærmet på en lettere måde, end hvis den bare hang vandret. Nu vil jeg demonstrere, hvordan man tager jakken på, hvis jeg kun kan bruge den ene arm. Det man gør, det er, at man sætter jakken hen over de røde kugler, kun lige rundt om kraven. Sådan. Så tager man med sin raske hånd og løfter den lamme arm ned i ærmet. Sådan. Man trækker ærmet op, løfter jakken af den røde kugle her, og sætter jakken op på skulderen. Man trækker bagud og løfter af den anden kugle. Så nu er jakken på. Jakkepåtageren kan man anvende til mange formål. Vi taler om den ekstra arm eller ekstra hånd, fordi man kan påsætte forskellige ting her, og på den måde lettere håndtere tingene, hvis man kun kan bruge den ene arm. Jeg vil prøve at vise her, at man faktisk kan bruge jakkepåtageren til at tørre ryggen på. På denne måde. Det var dress-on jakkepåtageren.